De her 5 ting skal du stoppe med at gøre, hvis du har angst. Nummer 1. Stik af. Er du nede i supermarkedet, og du får et panikanfald, så lad være med at stikke af. Du risikerer at overbevise dig selv om, at det sted er farligt at komme, og du ikke længere kan komme de steder, hvor du har fået et panikanfald. 2. Afhængighed. Lad være med at overspise, ekstremtræne, tage stoffer eller drikke alkohol. Selvom det kan føles som en form for kontrol, så risikerer du, at det har kontrollen over dig og dit liv. Nummer 3. Tro du er alene. Lad være med at tro du er alene. Der er så mange mennesker, som har det ligesom dig. Nummer 4. Føl dig forkert. Du er absolut ikke forkert. Hvis du går og slår dig selv i hovedet, og du føler dig forkert i dit liv, så går det kun ud over dit selvværd. Og hvis dit selvværd det bliver lavere, så får du bare mere angst. 5. Tro, at det er farligt. Angst er ikke farligt. Angst er bare en følelse, som ikke kan gøre dig noget. Den kan ikke gøre noget skade. Den er bare rigtig ubehagelig at være i, hvis du er i den rigtig lang tid i gangen.